Jeg vil her lave en analyse af et hopsmash i badminton, nærmere bestemt en anatomisk bevægelsesanalyse. Og overordnet set, så kan et hopsmash i badminton inddeles i nogle faser, og det gør det klart lettere at arbejde med, når vi skal prøve at analysere sådan de enkeltstående muskelkontraktioner. Og det jeg har gjort her, det er at have opdelt, jeg har lavet sådan en lille billedsekvens her med afsættet, altså afsættet i et hopsmash, der ligger ligesom i ordet, at en spiller hopper op og slår sit smash. Så her har vi et afsæt, som jo primært, kan man sige, bevægelsen i afsættet udspringer primært af muskelkontraktioner i benmuskulaturen. Så et afsæt, og så kan man tale om et optræk, som vi kan se, altså et optræk forstået på den måde, at spilleren hæver catcheren til en udgangsposition, hvorfra han starter en tilbageføring af catcheren. Så kan man, når man har talt om afsæt og optræk, det kan man måske godt tale om, er en sammenhængende fase, afsæt og optræk. Så kan man tale om, at vi har en udgangsposition, hvorfra spilleren, det vil nok være den position, vi ser her i billede 2 her, hvorfra spilleren vil føre catcheren tilbage, altså en tilbageføringsfase. På et tidspunkt når spilleren her et punkt, hvor catcheren ikke føres længere tilbage, men der påbegyndes en fremføring. Så man kan tale om, at der er en fremføringsfase herefter tilbageføringsfasen. Og det er sådan en lidt flydende overgang fra tilbageføring til fremføring, fordi der er sådan en form for sløjfebevægelse i catcherhovedet. Så en fremføringsfase, som startes cirka her, det her billede, så kan man tale om, det er stadigvæk fremføring her, og et kontaktpunkt, som nok cirka er det billede her. Og så har vi en gennemføringsfase til sidst. Det jeg så vil prøve at kigge på her, det er det, jeg har kaldt afsætsfasen i hopsmashet. Vi ser her spilleren, det første billede her, er sådan relativt strakt, i hvert fald i højre ben. Venstre ben er godt nok relativt bøjet. Det har noget at gøre med, at spilleren har sådan en hældning fremadrettet, således at han kan få et afsæt, der har en fremadgående retning. Og billede 2 kan man se, at det højre ben er sådan en anelse mere bøjet, og billede 3 er det tydeligt at se, at der er sket en excentrisk kontraktion, og spilleren er sådan relativt sammenbøjet i knæ og hofteled, og klar til at sætte af. Og det giver også mening at inddele det her afsæt i en excentrisk og en koncentrisk fase, hvor en excentrisk fase er fra billede 1 til billede 3, og så fra billede 3 til billede 4 sker der en koncentrisk kontraktion i de primært arbejdende muskler. Og de primært arbejdende muskler, det giver mening at tale om det ud fra, hvilke led der er involveret, og det er i hvert fald tydeligt, at knæledet er involveret. Der sker en bøjning af knæledet, og derefter en udstrækning. Det samme kan man sige i hofteledet. Der sker først en bøjning, en fleksion i hofteledet, og derefter en ekstension. Og den muskel, der primært arbejder for at ekstendere knæledet, det er vores quadriceps femoris, vores firehovedede knæstrækker. Og det er gluteus maximus, der primært er ansvarlig for at ekstendere, altså strække vores hofteled. Så kan vi betragte fodledet, som jo også er et led, der har en frihedsgrad. Der primært foregår der sådan noget statisk, kan man sige, fra billede 1 til billede 3. Der er noget aktivitet i de muskler, der sørger for at flektere fodledet, altså ligesom håndfladen, kan man sige. Vores håndflade svarer til en fods underside. Det er fodens fodflade, så at sige. Det er under foden. Så en fleksion i foden er sådan, kan man sige, at foden den strækkes på den måde, som vi ser det begynder på billede 4 her, hvis det giver mening. Og det er gastrocnemius, og det er soleus, der så har en statisk, en isometrisk kontraktion her billede 1-3. Og så ser vi helt klart en koncentrisk kontraktion i billede 4, hvor
afsluttes med, at der sker sådan en fleksion i fodledet. Så der arbejder gastrocnemius og soleus koncentrisk. Og så kunne man komme ind på en hel masse mere med muskulatur, der stabiliserer omkring led, omkring de store led, som har sådan en stabiliserende funktion og sørger for, at vi ikke kommer ud af balance, men det vil jeg ikke komme ind på her. Det bliver for kompliceret, det er langt ud over det, vi skal kunne på idræt B. Ja, så vil jeg kommentere lidt på det, jeg har kaldt optrækket, som ses på billede 1 og 2 her på slidet. Og optrækket, det foregår primært ved, at armene hæves til vores udgangsposition for at starte slagbevægelsen. Og de muskler, der arbejder her, det er deltoideus, som arbejder for, at armene hæves sådan væk fra jorden og ud fra kroppen, vores skuldermuskel. Og så er det også i mindre grad, kan man sige, albueledet er også i bevægelse, kan vi se især på den arm, som ikke er catcherarmen, spillerens venstre arm her. Der sker en ekstension i albueledet, og det er jo triceps brachii, der har ansvar for at lave den ekstension. Måske kan man tale om, at for at ekstensionen ikke bliver for voldsom, at biceps brachii også har en stabiliserende effekt, og således arbejder ekscentrisk her. Det var optrækket, sådan i hvert fald i korte træk. Så kigger vi på de 2 nederste billeder her, og vi kan sådan se, at spilleren svejer lidt i den her fase, så går fra at være sådan, have en almindelig retstående atletisk positur til at være lidt mere, have et lidt større svej i rygsøjlen. Og for at få det svej, kan man sige, at erector spinae hedder det, vores rygstrækker muskulatur har en funktion, arbejder koncentrisk for at lave det her svej i ryggen. Og det kan man sige haft til funktion at gøre klar til, at der bagefter sker en sammentrækning i mavemuskulaturen, som skaber større kraft i selve smagsbevægelsen. Ja, og så tilbageføringsfasen her, vi kan se, at catcheren går fra her at være sådan, kan man sige, en udgangsposition til at begynde, at spilleren begynder at føre den tilbage. Og man kan se, at det der sådan, man kan sige, det der gør, at man kan føre sådan skulderledet bagud på den måde, der sidder noget muskulatur, som trækker i skulderbladet, som så at sige også trækker overarmen lidt med, og det er dels vores trapezius muskel på bagsiden, og det er vores rhomboideus. I de 2 muskler sker der en kontraktion, og så kan vi føre skulderbladet bagud. Og når det sker, så sker der en udspænding af pectoralis major. Der er nok ikke tale om en decideret muskelkontraktion her, men der sker sådan en udspænding, som så at sige spænder pectoralis major op som en elastik. Og som supplement til den udspænding af elastikken, kan vi se, at spillerens ikke-catcherarm sådan er strukket helt ud her. Og det medvirker bare yderligere til, at der sker sådan en forspænding i vores, det er så primært over vores pectoralis major muskulatur, som ligesom elastik er klar til at trække sig sammen igen og skabe noget kraft fremad. Og det kan vi godt se, at det lige så stille begynder pectoralis major her på billede 2. Fra billede 1 kan vi se, at armen er meget bagudført om mod ryggen, hvorimod billede 3, og så billede 4 er armen ført lidt længere fremad, så kan vi se, at den her kontraktion i pectoralis major er påbegyndt. Vi kan også se, at spillerens modsatte arm er begyndt at blive ført en lille smule ind mod brystkassen igen. Så der er helt klart, den kontraktion i pectoralis major er påbegyndt her, som er vigtig for at skabe den her fremadrettede kraft. Og vi kan være sikre på, at spilleren også her, man kan se, at spilleren her har hovedet meget tilbage, og det har han også her. Så vi vil se på de næste billeder lige om lidt, at han begynder at være mere krummet sammen i kroppen. Så den forsidespænding, han skabte ved at sveje i ryggen, den begynder han lige så stille at bruge til noget nu. Han begynder at skabe den her kontraktion i rectus abdominis, altså mavemuskulaturen.
Jeg prøver at gå videre. Og nu kan vi så se, at han begynder at være mere sammenbøjet i hofteledet og omkring rygsøjlen. Og han er begyndt lige så stille med sin fremføring. Albuen er ført frem, og nu er vi sådan klar til at lave vores udstrækning af albueledet. Det er jo primært vores triceps brachii, der er ansvar for det. Og så har vi den her rotation, hvor vores underarmsknogle radius roterer hen over ulna. Yes, det er sådan, så at sige, fremføringen. Og det er jo primært der sker primært koncentriske kontraktioner i den muskulatur, der arbejder her i fremføring. Så man kan tale om, at tilbageføringsfasen sådan primært er ekscentrisk, hvorimod fremføringen er en koncentrisk fase.